Halløj, og velkommen til Combat Assault Rifle. Den er simpelthen blevet fundet. Den vandt over SMG'en, hvilket det er meget godt tilfreds med. Jeg har ikke prøvet nogen af våbenene, vel at mærke, fordi de gjorde ikke ligesom de gjorde med Riften og Shogun Launcher, hvor de puttede begge to i spillet lidt kort tid, så man lige kunne prøve dem. Man skulle stemme på noget, man ikke vidste, hvad var. Eller man vidste, altså, man kan jo også stemme sådan lidt, også det jeg gjorde. Jeg kan bedre lide A'er, end jeg kan lide SMG, så stemte jeg på en A'er. Men der er nok mange, der går med prøvevåbnet, og det vil jeg også godt have prøvet, for det kan godt være, at det er en god SMG, man ved det ikke. Men ja, vi simpelthen ikke kan finde den i dag, og så simpelthen den er god. Den virker, eller, igen, jeg har ikke prøvet den, men jeg så klippet den på Twitter, og jeg læste stats om den. Den skader altså lidt mindre end normalt af jer. Skyder den noget hurtigere, har flere skud, men rekylet er også lidt højere. Ja. Noget i den stil, det er ikke helt sikker på. Vi må se på det. Tror den er i... Ja, den er her for søren, den er i alle races. Okay, jeg... det er som at spille CSGO, jo. What? Jeg rykker ikke musen, jeg holder den bare inde, når den flyver op. Okay. Spændende. Meget spændende. Nej! Jeg havde SMG'er. Jeg spækket 5 forskellige nu. Så hver gang jeg spækker, så dør han, og så bliver den nakket en anden, og så bliver den næste også nakket. Altså, det er... Kæmpe domino effekt lige nu. Man kunne godt bare finde mig et spil. Så hvis nu ikke var skillebæst matchmaking, så havde jeg faktisk fundet et spil efter 20 sekunder. Det ville kunne noget. Er det det, han har på det billede der? Nej, det er ikke den. Er det? Nej, det er det ikke. Det er en anden våben. Er det... Hvad er det for et våben overhovedet? Ikke noget, jeg lige udenbart genkendt. Og så gammel loading screen. Jeg har bare alle loading screen på random. Men jeg kunne bare lige tænke på det. Men det er så sådan, ja. Ja. I don't know. Man kan også se, at næsten alle cubesne, de er ved at være inde mod midten. 1, 2, 3, nej, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Er det ikke med alle sammen? Tror jeg. Det er lidt spændende. Jeg ved ikke, hvad fanden lander han. Vi lander Weeping. Ja. Okay. Okay, så nu holder jeg holder ikke noget inde nu. Jeg holder musen inde selvfølgelig. Kan man gøre sådan... Kan man bare sidde og trække ned af ligesom sådan i CSGO. Men som kan styre rekylet på en eller anden måde. Okay, det er meget nice. Det er et spændende våben. Det er en ny måde at spille på med det der rekyl der. Men ja. Vi må jo prøve os ad. Det kommer med. Den har en fejl på 9. Hvad har den her? Det er jeg ikke vel. På 5,5. Og det var 9, hva'? Jo, det er jo en del højere faktisk. Før jeg skulle ud i det. Og det var Raptor. Ej, lad nu være. Lad nu være. Den der Raptor. Ah, den er meget mystisk at spille med. Det vil jeg sige. Altså, so far, så vil jeg hellere have en normal lager. Det kan godt være, at den kommer til at ændre syn på den på et tidspunkt, men som tænker den lige nu, så... Ja... Nej! Jeg har 3 HP! Nej! Ej, det er... Ja... Umiddelbart ikke fan, fordi hvis man skal ind i en boks med den der, så skal du både holde inde. Det er også heldigt. Så skal du både... Hvad fanden laver han? Nå, hvad vil jeg prøve at sige? Så skal du både holde i bund, gå frem, samtidig med at du vil bevæge musen nedad. Hvilket... Det er mærkeligt. Fuck, det var han. Jeg var lige ved at tabe sådan en SMG med den.
Jeg fik et kill med den. Let's go. Fuck, den er lort. Den er sikker, hvis man rigtig, altså hvis man hurtigt kan vende sig til den der måde, man skal sådan holde den nede, så tror jeg, den måske den er rigtig god. Men det kan jeg bare ikke. Ikke i Fortnite. Hvor er jeg ikke død? Sådan en personlig skjold fra zombierne. Ja, du så det der. Tak. Jeg tænkte, hvordan er jeg ved med at crack ham? Men ja. Jeg glemmer altid, at de ikke er skjold. Ja, den... Ja, nej. Jeg er ikke solgt, det er jeg godt nok ikke. Se, det er ligesom om, at den er bedre. Right. Vi følger bare efter ham. Ej, oh my god, der er flere. Hun har så mange! Fucking irriterende. Fucking ill, mand. Han er, jeg tror, han er fuld rocket, det må han have haft. Oh my god, hvor han irriterende. Nej, det misser jeg alt. Jeg finder den til gengæld kun grøn. Det er lidt træls. Igen. Altid i grøn. Jeg skal have nogle airdrops. Der må den vel også være i. Så kan jeg finde den i lilla eller guld. Hvis jeg er heldig. Eller. I dag vil det være, hvis jeg er heldig. En hver anden dag, så tror jeg, hvis jeg, hvis jeg er uheldig. Fordi jeg er stadig ikke fan. Jeg håber, der kan være besyg. Jeg hoster helt vildt meget. Så nu skal jeg have sådan en hostbestilling her imellem. Jeg ved ikke, hvad der sker. Laser. Altså, igen, jeg kunne se, at stadig ligger sådan grøn der. De er da blå også, og lilla og gul, er de ikke? Det er jeg ret sikker på. Oh fuck! Fucking hell, jeg vil sige, at de kommer ud og bruge trapper. Det var slet ikke akkurat. Nej! Og dø. Nej, 15 HP! Altså, den er fair nok på afstand, fordi at der ved man sådan, at man ligesom... Hvis en er så stille for eksempel, at du bare skal skyde og så holde i bund. Hvis du er inde i en boks med en, det er noget anderledes. Meget, meget, meget anderledes. Altså fordi, der skal du både trace dem, plus når du begynder at holde i bund, så skal du samtidig holde ned fra hvor... Ja, det kan man. Det fungerer ikke. Der kan den ikke bruges. Men igen, afstand semi, men stadig ikke godt på nogen måde overhovedet. Altså, jeg vil tage en AR eller en SMG til hver en tid. Normalt er jeg. Hvad mærke. Oh fuck. Oh fuck. Jeg skal ikke, ja. Jeg har faktisk tænkt, jeg havde mere end den der alligevel. Det er lever action shotgun. Den, altså, jeg kan ikke. Jeg føler, den skader 30 hver sin skud, uanset hvor tæt man er på folk. Okay, vi går tilbage. Fjerner. Hvorfor er det alle med at møde i dag? Det er sådan, at de får min væg first try. Det er virkelig frustrerende.
Ikke ham, der havde den. Det var ham, der stak af. Og hentede storm. Men jeg fik ikke engang killet. Som jeg skadede ham meget før. Nå. Okay. Men, nå, han havde en big pumpen. Han har den. Okay, man kan godt høre, når man folk har den, for den larmer ret meget. Og den skyder sgu ret hurtigt. Nu vil det få mig noget liv. Jank. Der er sådan en fed zone, der er sådan ud i vandet. Det kan godt lide. Jeg ved ikke, hvorfor jeg valgte, hvor jeg skulle bygge her. Det er ikke engang inden. Det er den der i guld her. Jo. Oh. That's a negative. Au! Okay. Det er min chokke ved den sidste i zonen, når vi kommer dertil. Okay. Nå, han vil også gøre det mig, okay. Hvordan rammer den mig? Kommer. Jeg har ingen idé, om den rammer mig. Han har fisk, den bitch. Følger han det. Spændende kamp det her. Han er så bare fisk. Der er lidt delay, når man skyder første gang. Jeg havde flest rocket. Og han havde fisk, men ikke nok. Hvad kan vi lære i dag? Den der gun der, den er pisse rare udover i grøn. Og den er pisse elendig, man vinder meget nemmere, når man ikke har den. Ja, jeg tror bare, det er det. Fordi jeg kommer ikke til at magte, at jeg skal spille med den der. Og prøve at få et win med den, og få den sidste, fordi den er så lort. Altså, ja. Det kan godt være, der er en eller anden meta med den, jeg ikke lige kender til, men det virker meget mystisk. Det synes jeg. Se, normalt er jeg, det var dengang normalt, at du har sådan en suppressgar, som har et lorteblum. Men meget bedre med den. Også rockets, men ja. Hvad synes I om den? Det må I gerne skrive i kommentarerne. Jeg er faktisk meget nysgerrig. Som sagt, ja, jeg er ikke stor fan. Men det kan være, at nogle af jer, der rigtig godt kan lide den. Det kan være, at den er rigtig god på controller. Nej, det er den vel ikke. Jeg tror faktisk, den er elendig på controller. Fordi man både skal sende der aimes, så skal man stadig til at holde ned, når man skyder. Guess. Nå, ja. Hvis du kunne lide videoen, mange gange smidt en like, det var så stor pris på. Og som sagt, skriv ned i kommentarerne, hvad I synes. Og så må I have en rigtig god dag. Bye bye.